En anderledes julekalender. Sæt dig ned, luk øjnene, læn dig tilbage og lyt. Johan the Hero Madsen. Del 9. Skål slog sit glas imod hans flaske og lagde det til hendes læber. Han fulgte. Hun var egentlig fræk, tænkte han. Saftige læber og en god krop. Som Brandon Lee sagde i Showdown in Little Tokyo. With tits that could dial a telephone. Og slanke ben, som Kevin Baker sagde i The Worm, and long legs that, naturligvis, goes all the way down. Hun kiggede på ham, slikkede sig om munden, frækt, men uvidende om det, mente han. Tid til at gøre noget overvejet, uovervejet. Han tog hendes hånd, blidt, nikkede hovedet i retning af Thomas' bord og blev lidt overrasket over, at hun faktisk fulgte med. Det er Thomas og Vibeke, og det her er Sandra. Thomas kiggede hurtigt op og ned af hende, imens Vibeke bare nikkede. Johan hentede en stol til Sandra og placerede sig selv over for hende. Der var et par minutters pinlig tavshed. Jeg synes, det er... Hvor kender... Alle i munden på hinanden. Den eneste, der ikke sagde noget, var Sandra, der bare kiggede betaget underligt på Johan. Du først, sagde Thomas og kiggede på Johan. Jeg synes, vi skal tage ned i Bio Rio i stedet for. Den går et kvarter inden, men det er bedre sæder og en kanon lyd. De kiggede alle på Vibeke og ventede for at høre, hvad hun havde at sige. Nej, jeg vil bare sige, at det er lang tid siden sidst, Johan. Ja, sagde Johan kort og kiggede på Thomas. Jeg vil bare spørge, hvor I kender hinanden fra. Han kiggede skiftevis på Sandra og Johan, inden Johan svarede. Jeg er hendes elsker. Et blink beroligede hende, men Vibeke tog det tydeligvis ikke særlig roligt, hvilket til Johans lettelse morede både Sandra og Thomas. Sådan en skulle du også få dig, Vibeke, sagde Johan og lagde sin hånd på hendes skulder. Så du ikke er så anspændt. Et nervøst smil bredte sig i ansigtet på hende. Johan lagde mærke til, at Vibeke efter det stirrede på Sandra, som faktisk tog det hele ret pænt og virkede mere og mere interesseret i Johan. Nå, Sandra, skal du med ud og have dig et kulturschok? Hvad mener du? Ja, han mener, om du skal med i biffen, svarede Thomas. Ja, jo, hvorfor ikke? Johan blinkede anerkendende til hende. Nå, hvad siger I til Bio Rio? Nej, lad os nu bare holde os til det planlagt. Okay, siger Johan ligegyldigt, lidt fornærmet. Er der nogen, der har ild, spørger Sandra og kigger direkte på Johan. Nej, vi ryger ikke, siger Vibeke og Thomas i munden på hinanden, imens Johan behersket og overlegent langsomt rejser sig op, går over og tager en æske tændstikker ud af den store skål på bardisken. På vej tilbage tager han en tændstik frem med højre hånd, lægger venstre arm rundt om Sandra og lægger hovedet helt ned til hendes, imens han stryger. Hun puster røgen lige op i luften og vender ansigtet mod ham, inden han blidt puster tændstikken ud. Stikker tændstikæsken ned i hendes kavalergang og siger, behold den, men jeg skal nok selv finde dem og tænde for dig næste gang. Instinktivt kigger de alle sammen på Vibeke for at se hendes reaktion, hvilket er åbenbart for hende, og derfor bliver det endnu sværere for hende at skjule sin rødme. Hun forsøger at skjule den verbalt. Det er ulækkert at ryge. Gudde ej, Vibeke, det er frækt, sensuelt. At se en kvindes varme læber lukke sig, nænsomt, behersket og blidt om en smøg. Johan bøjer sig helt ned til Vibeke, så hans mund næsten rør ved hendes ører, og hvisker videre. Og bagefter se dem sprede sig lidt og slippe røgen ud som en tåge. Vibekes øjne flakker lidt, inden de opgivende hjælpeløst falder ned på hendes øl. Hun tager en slurk, kigger på Thomas, som nærmest pligtskyldigt udbryder. Var det dig, der bestilte Cæsars lys på bordet? Johan ser på Thomas med et skyldigt blik. Sætter sig ned og nærmest forlegent nikker, inden han tager en stor tår af sin øl. Sandra kigger stadig på ham, kærligt, beundrende. Johan tænker, ja, hvorfor ikke? Hun ser godt nok ud og mumler, jeg synes nu stadigvæk, at vi skulle tage på Bio Rio.